Jeg skal tale lidt om KI i anden test. KI i anden test det går ud på at se om ens forventninger svarer overens med ens observationer. Der er 2 forskellige tests. Vi har Goodness og Fit test, som det hedder, med 1 inddelingskriterium. Og så har vi uafhængighedstest med 2 inddelingskriteриer. Goodness og Fit testen går ud på, at vi har 1 inddelingskriterium her, som er karakterer. Og så ser vi altså på, om vores forventede fordeling af de her karakterer stemmer overens med den fordeling, vi har observeret. Uafhængighedstesten, der har vi så flere inddelingskriterier. Der har vi både karaktererne, og så har vi altså 2 forskellige slags observationer. Vi har for mænd, og vi har for kvinder. Vi kigger på, om der er sammenhæng mellem 2 typer af observationer. Altså om der er sammenhæng mellem køn og mellem karakter. Vi har nu et eksempel på 2 inddelingskriterier, hvor vi har mænd og kvinder som et af inddelingskriteриerne, og så har vi karakteren herovre som et andet inddelingskriterie. Vi har en forventning til vores køn og vores karakter, at der ikke er nogen sammenhæng mellem karaktererne og køn. Derfor nu vil vi så gerne fremstille en forventningstabel. Og det gør vi ved, at først så vil vi gerne finde ud af, hvor mange procent af både mænd og kvinder, der får -3. Så siger vi -3, det er 2 divideret med i alt 200. Her finder vi altså, at det er 1%. Det betyder, at 1% skal fordeles over mænd og kvinder. Det gør vi ved, at vi siger i mænd, der tager vi antallet af mænd, som er 100. Så sætter vi ind, og så ganger vi med 2, som altså er -3 i alt. Hvor mange der i alt har fået -3. Og så dividerer vi med 200, som er antallet af både mænd og kvinder. Og det giver 1. Og fordi at vi har en forventning om, at der ikke er nogen sammenhæng mellem karakter og køn, så kan vi altså også gøre det samme herover, og det bliver også 1. Så vi ved, at der i alt er 2, der får -3, og det ud fra vores nulhypotese, så vil det sige, at der er 1 mand og 1 kvinde. Vi kan lige vise det i karakteren 00 også. Der gør vi det samme herover. I alt finder vi 4%. Finder ud af, at det er 4%, som er både mænd og kvinder, der får 00. Og de 4% ud af 200 skal så fordeles på mænd og kvinder. Det gør vi på præcis samme måde. 100 mænd divideret med 8, som i alt får 00, gange med 8, som i alt får 00, divideret med 200. Det er altså 4, og det samme herovre. Vi har regnet resten derhjemme, og det kan I se på jeres skema. Vi har fundet vores frihedsgrad for vores 2 inddelingskriterier, og det er 6. Det vil altså sige, at vores middelværdi er 6, som I kan se her. Hjemmefra har vi beregnet teststørrelsen, og den er 4,89. Det vil sige, at vi allerede nu kan sige, at den vil ligge tæt på middelværdien, og når teststørrelsen ligger tæt på middelværdien, så er det ret sikkert, at den ligger i det accepterede område. Men for lige at være helt 100% sikker, så har vi taget 5% signifikansniveauet, som er 12,59. Det vil sige, at den skal her. Vores kritiske værdi ligger altså her. Og det var det der med, at vi så kunne kigge på vores teststørrelse og se, om den ligger i forkastelsesområdet, altså om den er større end vores kritiske værdi på 12,59, eller om den ligger i det accepterede område og er mindre. Og det kan vi jo se, at den gør, fordi 4,89 det er mindre end vores kritiske værdi. Og så kan vi altså acceptere vores nulhypotese om, at der ikke er nogen sammenhæng mellem karakterer og køn. Vi har en formodning om, at der er lige stor sandsynlighed for at få alle karakterer.
Derfor så har vi været ude i en klasse med 35 elever og lavet en stikprøve. Fordi vi vil jo gerne prøve at finde ud af, om vores forventninger, som er, at der er lige stor sandsynlighed for alle karakterer, stemmer overens med vores observationer. Vi har altså fået nogle observationer, og nu kan vi så gå i gang med den goodness of fit-testen. Vi har en nulhypotese, der hedder, der er lige stor sandsynlighed for at få alle karakterer. Og så har vi en alternativ hypotese, H1, som hedder, at der er ikke lige stor sandsynlighed for at få alle karakterer. Vi vil gerne finde ud af, hvor meget vores observerede værdier afviger sig fra vores forventede værdier. Og det gør vi ved at finde teststørrelsen, som vi kalder ki i anden. Det kan også kaldes Q, men vi kalder det ki i anden. Der bruger vi den her formel, der hedder observeret minus forventet i anden, divideret med forventet. Grunden til, at vi sætter den i anden, er, fordi vi ikke vil have et negativt tal. Så vi tager vores observerede og vores forventede her fra karakteren minus 3, sætter ind. Vores forventede er igen 5. Så plusser vi, og så tager vi så hele vejen ned. For eksempel kan vi tage herovre 12. Karakteren 12, der har vi observationen 7, og vores forventninger 5 igen. Sætter vi ind. Og sådan gør vi med alle vores karakterer, og vores observationer og forventninger. Dem sætter vi ind her og regner det ud, og det har vi lige gjort på forhånd. Og det bliver i alt til en teststørrelse på 16,4. Nu vil vi gerne finde vores frihedsgrader. Og den finder vi ved at tage antal rækker og minus med 1. Det kan fx være, her i vores eksempel, der har vi 7 rækker, og så minus med 1, så derfor bliver vores frihedsgrad 6. Vi kan også bruge frihedsgrad til at finde, fx hvis vi mangler en observation, så kan vi sige, at den er allerede bestemt, fordi der tager vi vores antal af elever, 35, så trækker vi alle vores observationer fra det her tal, og så står der tilbage et tal, og det er 6. Frihedsgraden fortæller os noget om, hvordan grafen ser ud. Fordi frihedsgraden er middelværdien, det er der, hvor der er flest observationer. Så her kan vi se, at frihedsgraden eller middelværdien vil ligge her og være 6. På x-aksen der har vi vores teststørrelser, og på y-aksen der har vi vores hyppigheder. Jo tættere på teststørrelsen er på my, jo mindre afvigelse er der mellem observationerne og vores forventninger. Omvendt er, jo større teststørrelsen bliver, jo større afvigelse er der mellem observationerne og forventningerne. På et tidspunkt så bliver der rigtig stor afvigelse mellem observationer og forventninger, og så bliver vi nødt til at indse, at vi må forkaste vores nulhypotese. Men for at vi ligesom opsætter en eller anden form for sikkerhed for os selv, så laver vi et signifikansniveau. Det betyder, at når vi overgår det, så aftaler vi, at her forkaster vi vores nulhypotese. Der findes sådan generelt 3 forskellige signifikansniveauer, 1%, 5% og 10%. Det handler om, hvor meget man vil forkaste af sine mest ekstreme teststørrelser. Vi arbejder med 5%, det vil sige, at vi vil gerne forkaste vores 5% mest ekstreme teststørrelser. Det skal lige siges, at jo mindre signifikansniveauet er, jo større bliver vores acceptområde, og jo sværere bliver det at forkaste vores nulhypotese. Acceptområdet, og det finder vi ved at indtegne vores signifikansniveau. Det har vi udregnet ved hjælp af GeoGebra, og det er på 12,60. Det tager vi altså hernede på teststørrelsens x-akse, og det tegner vi ind her, som vi har gjort så fint. Det vil sige, at alt det, der ligger efter vores signifikansniveau på 5%, det forkaster vi. Den her linje, det er vores kritiske værdi. Så vores kritiske værdi er altså 12,60. Det betyder, at fra
alt det, der er mindre eller lige med 12,60, det er accepteret. Det er i vores accepterede område. Vores kritiske værdi er også er det samme som 95% fraktilen, når vi arbejder med 5% signifikansniveau. Hvis det nu var 1% signifikansniveau, vi arbejder med, så vil det være 99% fraktilen, og det samme gælder så med 10%, så vil det være 90% fraktilen. Der er 2 måder at konkludere på inden for KI i anden test. Den ene, det er, at vi tager fat i vores p-værdi. P-værdien, det er sandsynligheden for at få vores teststørrelse. Den har vi udregnet ved hjælp af GeoGebra, og den er 0,0118, som altså er 1,18%. P-værdien skal være større end signifikansniveauet, for at vi kan godkende vores nulhypotese. Og fordi vores signifikansniveau er 5%, så er den altså ikke større. Derfor kan vi ikke godkende vores nulhypotese. Vi kan lige tage den anden måde at konkludere på også. Det er ved at vi kigger på teststørrelsen. Teststørrelsen, som altså er 16,4 i vores eksempel, den kommer til at ligge efter den kritiske værdi. Og det betyder, at den ligger i forkastelsesområdet, og derfor kan vi altså ikke godkende vores nulhypotese. Derfor så kan vi konkludere, at vi må tage fat i vores alternative hypotese, som er, at der ikke er lige stor sandsynlighed for at få alle karakterer.